Hej, velkommen til Kraftbiler. Mit navn er Jesper Nielsen. Jeg har til daglig ansvaret for salg af personbiler. Kraftbiler er en 20 år gammel virksomhed, som lever af at sælge og købe brugte biler. Vi har som regel mellem 180 og 200 biler på lager, som vi sælger til kunder i det meste af landet. Jeg hedder Jon Slot Hansen og har til daglig ansvaret for erhvervsbiler og gulpladebiler. Kraftbiler og Kraftbiler Erhverv er en del af konceptbilhus, hvor vi har værksted, vi har dækcenter, vi har klargøringscenter inden for samme bygning. En af vores styrker her hos Kraftbiler Erhverv er, at vi har vores egen opkøber ansat. Vi har et tæt samarbejde med flere leasingselskaber, som bevirker, at vi kan skaffe en bil på forholdsvis kort tid. Det vil sige, står du som virksomhed og har brug for en bil i dag, så har vi mulighed for at finde den til jer på en bestilling. Vores varelager er typisk biler fra 50 til 300.000. Mange af de biler, vi sælger hos Kraftbiler Erhverv, sælger vi over nettet, via mail eller per fax. For os er det vigtigt, at når folk køber en bil, også ubeset, at bilen er leveret i en tilsvarende stald, som vi har aftalt. Vi sørger altid for at have masser af topklargjorte kvalitetsbiler på lager, så vi har lidt for en mere smag. Kraftbiler og Kraftbiler Erhverv er godt beliggende ved afkørsel 59 her i Fredericia.